Det er sådan noget, hvor man bruger kræfterne til nogle, eller sådan, bruger kræften til at løbe, eller sådan løbe. Nå, nu ved jeg godt, hvad det er. Det er at spise masser af grøntsager og træne her. Og man kan også her. Ja. Det er dem her. Og så kan og man her. Se, at man kan bære et værk, sådan en her, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. En vækstang. Mm. Alt det sunde og alt det der, det er det, man skal bruge. Til at blive stærkere også. Vi træner mærken ind og ud, men ikke for hurtigt. Altså, sådan langsomt. Hjertet sådan. Ligesom fodboldspillere, de får rigtig meget motion. De løber til en fodboldkamp. Rigtig meget. Og lungerne. Så kan man høre en lige så forsigtig stemme. Selv er det en målmand. En målmand, han løber også lidt. Han skal ud i den. Og nogen, de løber med deres hund.